Står du nede i din kantine og skal lave noget sjovt, så har vi jo faktisk en billig fisk i Danmark, som i udlandet er kendt som en meget stor gourmetfisk, men vi tager den lidt for givet. Det er rødspætten. Rødspætten, den kan man lave rødspætteruller af, hvis man skal lave mad til mange. Så tager rødspættefileren, så laver man en fars. Det kan være på en fiskefars, eller man kan lave med en masse urter. Og så ruller man filen i gang. Sådan der. Og så lægger man ned i gastropakken. Så kører lidt hvidvin på, lidt smule fløde, måske lidt fiskefond, som man har lavet på forhånd, lige hælder lidt ved. Så skal de bare ind i ovnen på 180 grader i 10 minutter, servere dem, og så kan alle lide dem i kantinen. Fordi de smager jo ikke fisket. Værsgo.